Næste kamp, Tobi Atuave mod Simon Birksø Atuave. Øvet mand minus 88, gør jeg klar. Efter den her kamp, så ja, skal jeg smage på ham. Ja, ham. Fordi jeg har ikke flere kampe. Nå, men jeg har det også set. 46 minutter endnu. Hvordan så det? 46 minutter er det. Ja, så 20 minutter til at prøve. Okay. Ja, det er jo, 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 det er jo,